Hej, jeg er Anders, og jeg kommer fra Forsat.dk. I dag vil jeg anmelde min nye robotstøvsuger, og det er en Roomba 630. Det er den billigste Roomba, man kan få. Den koster omkring 2.000 kroner. Først vil jeg lige tale om nogle af de negative ting, der er ved sådan en Roomba. Virkelig kaotisk, den måde den kører rundt på. Den kører den kører ikke slavisk, som du selv har gjort. Den kører hen over gulvet, og så kører den hele vejen tilbage igen, og så tager den en kant det ene sted og kant det andet. Så det er en utrolig langsom måde at gøre det på, og man tænker, at de kunne have programmeret den, så den kørte mere effektivt, og derfor brugte mindre strøm og mindre tid. Den Roomba, jeg har fået, den kan ikke køre over min dørkarm. Min dørkarm er omkring 2 eller 3 cm, og det er simpelthen for meget for den. Et par gange der forsøger den, men den dropper det hen ad vejen, og så kører den, og så bakker den bare tilbage igen. Det er meget vildt, at den i virkeligheden forsøger, og så bare kan komme tilbage igen selv, uden at man skal komme og hjælpe den. En enkelt gang har den siddet så meget fast, at den ikke selv kunne, og så stod den og bippede indtil jeg kom og hjalp den. De første 2 dage med din Roomba, der lover jeg dig, at det ikke er hurtigt at støvsuge, fordi du står og kigger på den hver gang den kører rundt. Men når man sådan kommer ind i rytmen, så lærer man, at når man tager ud og handler, eller tager på arbejde, eller i skole, så trykker man lige på knappen, og så begynder den at støvsuge, og så er det, når du kommer hjem, så er der fint støvsuget, og den har klaret det hele, og den står i dokken og er i gang med at lade op igen. I instruktionsbogen, som jeg har læst 2 linjer af, der stod der, at man skulle placere dokken i et hjørne, så den så ud over hele rummet. Jeg tror, det er fordi, de bruger en infrarød sensor til, at Roomba kan finde tilbage. Jeg har sat min bagved en sofa i hjørnet, så den praktisk talt ikke kan se noget over rummet. Men alligevel kan Roomba fint finde tilbage igen. Måden den navigerer på er kaotisk. Men en gang imellem, så går der et eller andet op for den, fordi så er den ved at køre ind i det andet, og så stopper den lige før den rammer den, og kører alligevel udenom. Det tyder på, at de på en eller anden måde danner et kort over rummet, og jeg ved ikke, hvordan de gør, men de kan i hvert fald forudse forskellige ting. I gang imellem kan Roomba godt blive fanget i situationer, som den selv danner. For eksempel har jeg et rum imellem mine 2 sofaer, hvor Roombaen kun lige præcis kan komme igennem. Og når den så er derinde, så er der et bord, som hvis bordben gør, at det er svært for den at komme rundt derinde. Og hver gang den kører ind i noget, så ændrer den jo retning, så det betyder, at den kører rundt derinde i 5 minutters tid, men alligevel finder den ud til sidst. Men en fed funktion, som Roomba har, det er, at man kan løfte den op, sætte den ind i et rum, og så trykker man clean på den. Så gør Roomba lidt, den opfanger selv, at den er kommet et nyt sted hen. Så kører den rundt og rengør rummet, og når den så er færdig, så stiller den sig det sted, hvor du satte den, og bipper, for at den er færdig. Det sejeste ting med Roomba er, at man slipper for at støvsuge. Man slipper ikke for at have en ekstra støvsuger, fordi man kan ikke sætte Roombaen op i nogle møbler eller sådan noget. Jeg vil anbefale Roomba til alle. Jeg kan ikke se, hvorfor man skulle give at støvsuge selv. 2.000 kroner for en robotstøvsuger er et forholdsvis lille pris at betale for, at du slipper for at støvsuge igen. Roomba 620 er den billigste Roomba, du kan købe. I den forstand, at dem, der er billigere, ikke kan det samme, og derfor ikke kan bruges som en normal dag-til-dag robotstøvsuger. De skal have hjælp, de kan ikke navigere rundt, de kan ikke finde tilbage i dokken, de kan finde på at bippe midt om natten. Køb en Roomba, det ved vi hvad er, og Roomba har allerede været igennem 4 generationer, så de ved, hvordan man laver robotstøvsuger.